Og sådan. Vigtigt, 100% indtil videre. Åh, hvor nice! Rolig. Jaue, den sender jeg til Kiel. Det er ondt. Men det er ondt. Der sker ikke så meget. Godt, mand. Hold ud! Monsterblock, man. Fuck, han er hurtig som en lyn. Skyder han bare lige der, hvor han løber hen. Det er en god film, det her, mand. Jaue! Ja. 7,5 minutter. Det er okay. 7,5 minutter uden mål. Det er okay. Det er rigtig glimrende. Du skal bare holde den under 5. Vi kommer. Og Jaue, han er vild.